Hej med. I dag vil jeg vise, hvordan man laver short ribs. Short ribs er ribbenene. Det er ligesom spare ribs på en gris. Det her er bare på en okse. Det er heroppe ved ribbenene, der er skåret sådan et ben af. Der er noget kød og lidt fedt imellem. Der er en marmorering, ligesom en spare ribs også på grisen. Det her det er dansk fritgående kødkvæg. Det kan vi sige, det er Angus, Hereford, Limousin det kan, og flere raser. Bare det kødkvægsraser og for øverste hylde. Race fede med alder. De gode kriterier i top, så har du sådan en her. Den her skal laves, altså den er grov i bindevævet, så den skal lige nedbrydes lidt. Det vil sige, at du skal koge den eller eventuelt sous vide den. Du kan jo også grille den rigtig langsomt, men det har jeg ikke lige tid til at vise jer i dag. Har du en sous vide model? Sous vide det er, hvor du tager en vakuumpose, putter noget smør og noget salt i dine selvvalgte urter, suger den ud af, og så kører cirka mellem 24-48 timer ved rigtig lave varmer. Alternativt det, jeg har gjort, fordi det er jo ikke alle, der har en sous vide, så jeg har kogt den bare med noget salt i og lidt urter i vandet. Der har jeg, givet den 8 timer ved lidt højere grad. Det gør selvfølgelig også, at den trækker sig lidt mere sammen. Her har jeg den kogte version. Den trækker sig lidt ind, som jeg sagde før. Den vil være længere ude, hvis man tager det ved lavere varme. Men nu skal jeg være hurtigt være klar til at lave videoen her. Så det blev på denne her måde. Det er så worst case scenario, hvis I kører lige så høj grad, som jeg gør. Det jeg vil gøre her, den har fået selvfølgelig lidt salt, og den har fået en lille urtesmag også. Lidt barbecue har jeg lavet her. Lige her smør den ind. Det skal ikke være alt for overdrevet, fordi så sætter du ind i hele grillen. Vi smører lige jævnt den her, og så skal vi over og grille lige om 2 sekunder. Det er jo ikke nogen raketvidenskab, at den her skal jo bare grilles godt af. Du kan selvfølgelig tilføre lidt barbecue undervejs, hvis du har lyst, uden at sætte for meget ild i grillen. Den ryger ned her. Det lyder godt. Jeg laver gerne det, hvor jeg lægger den på den ene side, den anden side, og så lægger jeg tilbage på den første side, men modsat, det vil sige, at du får flotte tern henover. Det synes jeg ser super flot ud, når man præsenterer varmen. Så er den ved at være tid. Man kan godt give den noget mere farve på. Det kan man sagtens. Det er lige en smagssag. Nu er den klar til servering. Velbekomme.